og velkommen til en video med Fortnite. I dag, der skal vi spille noget Fortnite. Og jeg er level 18. Og I kan se, at jeg har skin og battle pass. Og jeg er tower 15. Og i dag er vores mål er at få det win. Det har jeg allerede en gang. Sådan set. Hov. Og nogle gange så spørger jeg også. Altså, jeg håber virkelig, at jeg får mange likes på den her video. Men det plejer man, det er normalt at gøre, når man skal for mig. Så er den klar. Lige morsen. Lige morsen. Og jeg lander normalt i Tilly Towers. Bum. Sådan set. Så hopper vi ud. Og jeg har en backpack. Backpack. Vi skal backpacks. Og jeg har sådan en legendary skal, som I kan se. Der. Sådan set. Men jeg håber virkelig, at vi kommer op på mange likes i den her video, hvor jeg det første gang, jeg lavede en video med Fortnite. Og så jeg har sådan en candy en. Den synes jeg er rigtig nice. Blå pump. Helt sødt. Nå. Rip. Rip bedsten. Rip mig. Hvor er det svært, hva'? Jeg døde! No! Jeg døde! Jeg nåede ikke at få nogle kills. Jeg nåede at skyde mig lige i hovedet. Eller hvad? Jeg nåede at skyde mig i hovedet. Sådan se. Og det her, det er bare helt rent vand. Vi kan lige danse. Yes, det kan der ned. Så er det bare derovre. Så, hvor lander vi? I kan ikke se noget. Hvor lander vi? Vi lander hernede. Den gang så lander vi hernede. Det er ikke første gang, jeg lander dernede. Det er faktisk. Jeg landede mange gange før. Det er bare på grund af, at jeg overgår ikke lige til at lande til en tavs. Men jeg kan godt lige sige at få en del kills og sådan noget. Og komme i top 10 eller sådan noget. I hvert fald bare komme så langt som overhovedet muligt. I den her video. Og jeg er endda ikke har spillet så lang tid. Chest. Kiste. Nej, hvordan kan jeg dø på den der? Rip mig.
Så tager vi lige en krat, en tudevand. Starter. Starter lige gamet igen. Når I kan lige se de her skins har jeg. Alle de her skins. Så er battle passning. Boom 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 boom. PS4. Spiller på PS4, det er rigtig nemt. Og så jeg der spiller på computer. Det kan godt være, jeg siger, ej, jeg må spille på PS4, ikke på computer. Det er nok grund af, at så synes jeg, det er lidt sværere, men jeg kan jo spille på PlayStation. Bror, jeg har min egen PlayStation. Og det er det sidste runde endda. Ja. Vi skal prøve at se, om vi kan overleve. Det kan godt være, at jeg skal prøve at koncentrere mig noget mere. Og vi kan også bare lade den gøre sådan her. Bum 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 Det kan godt være, at jeg dør lige nu. Det er nok mere grund af, at jeg ikke koncentrerer sig på mig så meget. Fordi jeg snakker nok for meget, hvis det er så meget. Nej, der døde jeg igen. Okay, vi skal se at tage os sammen. Så danser vi også. Ej, det kunne jeg ikke nå. Det kunne jeg ikke engang nå. Nej. Fordi jeg ikke engang kunne nå det. Det var sgu meget. Jeg håber bare, I var lige inde, der var lige at sige noget. Hvad er der her for sådan nogle forskellige ting? Der. Er det til os? Nej, det er det faktisk. Jo, der.
at him, by the way. That's ej, så døde jeg. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, jeg ser, hvordan jeg døde. Ved hvad nu? Nu giver vi den gas. Og så skyder den lige. For et tabt til tog. Ej, jeg synes, så vi danser lige. Der er noget nyt, der er kommet. Åh, nu er vi i buks. Pis, mega irriterende major. Helt vildt irriterende, at jeg ikke har nogen vi i buks indtil nu. Uden jeg har brugt den. På valgpas og... Og ja, snartpæk. Nej, på... Og så har jeg også brugt den på en skar. Ikke den skar, den har jeg fået... Hvor jeg tager 10 eller sådan noget. Jeg tager 9 eller 10. Så. Jeg lige har en ordentlig bil her. Sådan. Sådan der. Ja. Hvor skal vi lande? Til Stavros. Der. It's the way this one. Uanset om vi får lort, så ser vi syg. Det
Ej, hvor er det noget shotgun? Når jeg mener shotgun, det betyder, at det er rigtig dårligt. Det er rigtig dårligt. Det er kun godt til mig.